Tak fordi jeg måtte komme. Jamen, det var så lidt. Yes. Skal du ikke tage jakken af, så kigger vi går ind og kigger på det? Jo. Du har stillet det hele op her, hva'? Ja. Ja. Det skal jo være parat, ja. Ja, skal jeg den her kilde på? Ja. Okay, super. Så tænker jeg bare, at vi begynder. Ja, det det gør jeg også. Vi sender os lige med, så det passer med. Yes. Hej og velkommen til Videnskaben med Emil. Jeg har i dag taget ud til Silas Lohmann, som er ekspert i brintbiler. Og Silas, hvad er det, vi skal se på i dag? Vi skal se på, hvordan man laver den her brintbil, hvordan man kan få den til at køre via brint og hydrogen. Og hvordan virker det egentlig? Jamen denne proces, altså det sker inde i den her tankstation, hvor man tager lidt vand ind i den her, og så adskiller den simpelthen H'et fra O'et, altså i H2O, det er jo vand, og formlen for brint, det er H. Men nu har vi allerede snydt lidt og fyldt den op tidligere, fordi ellers det tager en halv time at fylde det op, så... Men det vil selvfølgelig ikke tage så lang tid i Nej. et rigtigt liv, vel? Nej, lige præcis. Det vil tage omkring 2 minutter at fylde. Okay. En normal bil op. Okay, så en normal tur på tankstationen. Ja. Hvordan er det, den her proces sker? Det sker ved, den har strøm fra solceller, og så danner sig jo en plus og en minus. Og plussen, det hedder en katode, og en minus hedder en anode. Og hydrogen, den er en positiv atom, og oxygen er en negativ atom. Så derfor så vil hydrogen komme op i den positive, og oxygen vil komme op i den negative. Så hvordan er det egentlig, man laver den her brint om til strøm? Det gør du via den her bil. Der sidder sådan en brændselscelle herinde. Og denne brændselscelle, der får man ligesom presset alt hydrogenen ind i den her brændselscelle fra den ene side. Og så kommer der ilt op fra den anden side. Og så den her brændselscelle, det den gør, det er, at den tager elektronerne fra hydrogenen og tager dem op i motoren, sådan så at via en ledning, der kører op til motoren, og så skaber den strøm. Og grunden til, at der er et H her, eller et O her, det er fordi, at så når de rammer hinanden om på den anden side igen, hvor den har skilt elektronerne ad, så bliver det til vand igen og ryger ud som vand. Det er sådan set det, der ryger udstødningen på sin bil. Så kan den her bil faktisk køre? Ja, det kan den. Og det vil jeg gerne vise jer nu. Så jeg sætter den på oven her. Og så burde den gerne køre nu. Som I kan se, det gjorde den også. Men den her bil, den er som sagt, den er 10 år gammel, så den er lidt forældet, og den kører ikke så godt, som den har gjort. Så i virkeligheden vil man kunne køre meget stærkere? Ja, meget stærkere og meget længere. Så den her bil, den har vi egentlig fået til at køre helt grønt. Der har ikke været nogen CO2-udledning eller noget, der kan skade miljøet. Yes. Tak fordi jeg måtte være med her i dag. Det var så lidt.